God aften og velkommen. Det er nu blevet tid til at trække ugens lottotal, og vi skal i aften spille om en første præmiepulje på lidt over 3,7 millioner kroner. Vi er klar i studiet, så lad os gå i gang med trækningen. Værsgo. Vi spiller altså om en første præmiepulje på lidt over 3,7 millioner kroner. Og vi skal til at have det første vindertal. Det kom her, det blev nummer 27. Nummer 27. Det andet vindertal blev nummer 17. Nummer 17. Det tredje vindertal kommer her. Det blev nummer 6. Nummer 6. Det fjerde vindertal blev nummer 25. Nummer 25. Femte vindertal kommer her. Det blev nummer 26. Nummer 26. Det sjette vindertal blev nummer 20. Nummer 20. Og vi skal have det syvende og sidste vindertal. Det blev nummer 12. Nummer 12. Vi skal have de to tillægstal. Og der kom det første. Det blev nummer 16. Nummer 16. Og det andet og sidste tillægstal blev nummer 4. Nummer 4. Vi skal have tallene i numerisk rækkefølge. Og vindertallene blev nummer 6, 12, 17, 20, 25, 26 og nummer 27. Og de to tillægstal blev nummer 4 og nummer 16. Vi lader tallene stå, mens vi venter på præmieprognosen. Vi skal have præmieprognosen. Og den kommer her. Vi har to vindere med syv vindertal. Vinderne løber af med 1.880.422 kroner. Seks vindertal plus tillægstal giver 77.893 kroner. 6 vindertal giver 5.331 kroner, 5 vindertal giver 162 kroner, og til slut 4 vindertal giver 37 kroner. Vi fik altså to vindere, der delte de knap 4 millioner kroner i aften. Vi er tilbage igen på onsdag med Viking Lotto. Ha' en